Per Bjerregaard, hvilke konsekvenser har det her ydmygende 0-5-nederlag fået for jer? Ja, sådan rent konkret har det jo fået de konsekvenser, at vi har taget 2 psykologer ind for at tage kontakt til spillertruppen og hjælpe dem over den krise, de er kommet i. Specielt på udebane, vil jeg sige. Men hvis jeg sådan skal trække de grove overskrifter op sådan set fra min side, så for 1,5 år siden, der var I lige blevet mester. I havde vundet det dobbelt. Pengekassen, den bunede på spillersalg. Siden da så har I kun vundet 1 kamp i Jylland i 656 dage. I blev skuffende nummer 6 sidste sæson. Europæisk fodbold glippede. I søndags blev ydmyget med 0-5, og lige nu ligger I under nedrykningsstregen. Jeg skal selvfølgelig spørge dig. Hvordan synes du selv, det går, sådan alt i alt? Jamen, jeg synes selvfølgelig ikke, det går særlig godt. Man må sige, at vi får jo meget, der var en af spillerne, der var inde på det, vi får meget fokus på vores dårlige situation. Og det skal vi jo kun være lykkelige for, fordi det er jo tegn på, at der er mange, der interesserer sig for hvad der sker i Brøndby. Jeg så en af mine medkolleger, han tabte 5-0 forleden dag, og det gik jo langt mere stille af. Men det er godt, at der er fokus, men det gør situationen vanskeligere for en spillertruppe at klare, når der er sådan et enormt mediepres, som der er. På hvilken måde, Per, gør det vanskeligere? Jamen, det gør det jo, fordi at presset er stort på en klub, der er så meget fokus på, og det er selvfølgelig svært, jo yngre spillerne er, at honorere det, klare det. Men hvad er din egen forklaring på, hvorfor det er gået så galt her på det her seneste 1,5 års tid, hvis vi skal trække Brønderne op så stort? Jamen, det er klart med sådan nogle situationer, det er jo ikke simpelt. Der er jo mange ting, der spiller ind, og mange tilfældigheder, og der er selvfølgelig også lavet fejl undervejs. Så det er sådan en sammensurium af mange ting. Jeg tror, at det bliver for indviklet at begynde at forsøge at udrede det. Ja, men vi har tid nok her, Per. Vi har netop sat tid af til det, så lad os bare få nogle af tingene på bordet her. Du siger, der er nogle fejl, der er blevet begået. Hvad tænker du på her især? Jo, men man kan jo, altså alle kender det jo. Vi kan sige, at vi havde en meget lang forløb med Michael og John, hvor det er uafklaret, om de fortsatte og kom lidt på bagperronen med hensyn til at engagere en ny træner. Fik ikke rigtig stemt det ordentligt af og kom dårligt i gang med den nye træner i den sidste sæson. Og så skal vi heller ikke glemme, at jeg tror forrige gang vi var i Midtjylland, der havde vi 14 skader, og det har selvfølgelig også spillet ind. Og de forskellige ting af den karakter, der spiller ind på hinanden, sådan at den ene ting forværrer den anden. Så det er sådan mange forskellige ting, der er skyld i det. Men hvornår gik det virkelig op for dig, at den var gal, den her? Og hvad blev der gjort ved det der? Jamen, det gik galt op for mig en gang i efteråret, at det var værre, end jeg sådan umiddelbart havde forestillet mig. Men den krise, som jeg er i gang i nu hører jeg også, du betvivler heller ikke rigtigt, at det, jeg siger, at det er over en 1,5 års periode. Det får mig til at spørge, er den her krise, er den midlertidig, eller er den egentlig mere permanent? Jamen, den er midlertidig. Altså, jeg behøver ikke minde hverken dig eller andre om, at vi har været i større kriser før. Vi har også tabt 5-0 og 6-1 før. Så sådan er det med fodbold. Der kommer kriser, men den her er langvarig, og derfor er den selvfølgelig vanskeligere at have med at gøre end en, der bare var en måneds tid. Vi har jo haft sorte september flere gange i vores klubs historie. Hvis jeg lige, inden jeg går over til Peter Brygmann her, så lad mig lige høre, hvornår er I ude af den her, og hvordan kommer I ud af den? Jamen, når det har varet så lang tid, så er det også noget, der vil tage lang tid at komme ud af. Man skal ikke forsøge at bilde nogen ind, at det er overstået, hvis vi vinder over Lyngby i morgen. Så nemt er det desværre ikke. Men hvor nemt er det så? Hvor lang tid tager det her, tror du, Per? Jamen, jeg regner da med, at vi får styr på det her i løbet af vinteren, eller spillertruppen får styr på resultaterne i løbet af vinteren. Godt. Peter Brygmann, jeg kunne godt lige tænke mig at få dig til at starte med at forholde dig til den her udtalelse, som den tidligere Brøndby-træner René Møllensten altså gav til Algemeine Dagbladet dengang. Den lyder sådan her. Brøndby er en alvorlig syg patient, og som har brug for akut behandling for at blive rask. Det sagde han altså dengang. Hvis du skal vurdere lige nu, hvor syg en patient er Brøndby IF i din verden, og hvad er der galt? Jamen, Brøndby er jo sportsligt syg, når man har så dygtige spillere, som Brøndby har. Altså, og man kan spille så flot fodbold, som Brøndby faktisk så sent som i den her sæson har gjort i en enkelt halvleg. Når man så har så lavt et bundniveau, så er der noget grundigt galt, altså noget helt grundlæggende galt. Jeg kan ikke stille den præcise diagnose, hvad der er galt, men altså kulturen er galt, og det meget tyder på, at det er i spillertruppen. Og så er man at den her spiral er gået så meget nedad, så nu begynder det også. Jeg har hele tiden kaldt det en sportslig krise. Nu begynder man har så stor en spillertrup, fordi man har købt spillere ind for at redde krisen. Det er hele tiden brandslukning på brandslukning. Mentaltræneren synes jeg jo sådan set er en rigtig ting, men det er også en brandslukning.
Så det er, altså for mig ser det altså, at det er en spiral, der kører ned, og det gør forholdsvis ondt at se på. Men det kan godt være, at du svært ved at stille diagnosen, men hvad er symptomerne set for dit synspunkt? Og symptomerne er jo, at spillerne ikke virker som en enhed. Der er ikke nogen, altså modstanderne undrer sig over, at der ikke er lyd på banen. De undrer sig over, at Per Nielsen ikke har lyd på, og at de bærende spillere ikke har lyd på. Det er forholdsvis let for pressen at få historier om splid i spillertruppen, som bliver bekræftet, når vi spørger til det. Folk siger det ikke til citat, men det er forholdsvis åbenlyst for pressen, at der er nogle problemer omkring klikkedannelse, og specielt omkring anføreren, som ikke er voldsomt populær i truppen. Og det er da noget af det værste, der kan ske i en organisation, det er, at forgangsmanden ikke er i toppen. Men hvor meget af det her ansvar er placeret på Per Bjerregårds skole? Jamen altså, det er jo altså et eller andet sted gør det også ondt at se, for det er et livsværk det her. Og jeg vil hellere gerne have, at Per Bjerregård var den, der kørte det på fuldstændig sikker havn. Og ligesom trak sig og sige, nu har jeg lavet det her 20 års dansk fodboldhistorie, som er helt unikt. Men jeg synes, der er nogle problemer, som egentlig er knyttet op til, hvad der kommer til at ske lige nu. Jeg har skrevet, at Per Bjerregård har lagt alle sine æg i den kurv, der hedder Tom Køhlert. Jeg kan ikke se nogen alternativer, hvis Tom Køhlert ender med at trække sig. Han virker lige nu som en ganske opgivende mand. Også overraskende opgivende. Så hvad er det, du siger her, at Per Bjerregård bør tage konsekvensen og trække sig, hvis ikke det går? Eller? Altså, det er jo ikke Per Bjerregård selv, der skal tage den beslutning. Det kan det jo være. Men altså, det, der jo egentlig er kendetegnende omkring organisationen Brøndby og Pers kompetence, det er, at han får ufattelig lidt modspil udadtil. Sådan ser det ud for os. Jeg kan ikke bedømme det indadtil, men jeg kan bedømme, hvordan det ser ud. Han har ingen modspil fra bestyrelsen. Aktionærerne er holdt op med at sige noget på generalforsamlingerne, og der er heller ikke en pressemæssig sparringspartner. Jeg mener, at nogen skulle have sagt dengang, du kan ikke ansætte din søn på det her tidspunkt lige efter Michael Laudrup. Uanset hvor dygtig han er, uanset hvor kompetent han er, var der nogen, der burde have sagt, det her skal du ikke gøre. Det er ikke nødvendigvis Per Bjerregårds fejlbeslutning, men der er bare ikke noget modspil til ham. Der er ikke nogen sparring. Vi skal nok vende tilbage til det, men jeg vil godt lige over til dig igen, Per, fordi det skriger næsten efter en kommentar fra dig. Jeg synes det er en af de problemer, vi døjer med, er jo, at der tegnes lidt et vrangbillede af, hvordan situationen er i Brøndby. Jeg kan godt tænke mig at spørge Peter, fordi det billede, som du også tegner, det er jo, at vi sådan ansætter kun vores egne familie og gode Brøndby-folk i organisationen. Hvor mange tror du egentlig i sådan en organisation ud af 24, der er Brøndby-folk i vores administration og salg osv.? Har du nogen idé om det? Jeg synes egentlig, sådan som det ser ud, jeres kommercielle organisation, forretningen Brøndby, virker sund nok, og der er masser af eksterne personer i den. Det er de helt centrale personer. Det at kunne ansætte en træner, som er... Brøndby er stadigvæk meget mere procentuelt sport, end for eksempel Parken er, eller FCK er. Der fylder fodbolden meget mere. Derfor vil træneren og de øverste sportslige figurer altid være ualmindeligt synlige. Og problemet er jo, hvis nu Køhlert kører ind i en blindgyde, at man har haft problemer med Ove Harreide og med Møhlensten, med de to mest profilerede eksterne, der har været. Jeg har peget på, at Morten Wikhorst ville være den rigtige person, fordi han både er lidt intern og lidt ekstern. Han vil være en fantastisk træner for Brøndby, men timingen er elendig lige nu for at kunne køre ham hen som redningsmand. Men Peter, må jeg ikke godt lige, mens jeg husker det, jeg er jo en ældre herre, sige, nu sagde du, der var problemer med Ove Harreide. Og det er jo sådan noget, som vi bakser med, det er, at der tegner sig nogle myter, som er forkerte. Ove Harreide opsagde sin kontrakt, fordi hans kone var alvorligt syg. Gudskelov, hun blev rask. Men vi aftalte at holde det hemmeligt, men der var ingen problemer med Ove Harreide. Der er der fortsat ikke. Rent sportsligt, så reddede Tom Køhlert mesterskabet efter Harreide, og det var smuldret totalt i den sæson. Man var ved at miste mesterskabet. Men Peter, kommentar for dig her, Peter. Jamen, husk lige på, Peter, at lade være at gøre det til et problem, fordi problemet var, at Åkes kone desværre var alvorligt syg, og hun er rask, og derfor kan jeg tillade mig at sige det nu. Men det var også